Det er nu eller aldrig, hvis visionen skal bygges med sprogets klodser. De skjulte strukturer spændes til syne, uden formen brister. Og nok så vigtigt, uden alle disse antydningernes omsvøb, der lægger sig som pink tåge over kirkespir og katastrofer, skjuler sultens sande ansigt blandt de tusinde mætte masker over døren til lykkens hus. Manden med leen slår en klo i ham, så det spjætter synligt i den sjette sans. Knokkelhånden har et greb, der kan mærkes helt ned i tarmenes sløv, og adrenalinen skaber et akut nu, indesluttet i en tumor af angst, stivnet lige under hjertet, sekundet før eksplosionen flår huset i tu. Han ser, at så straks nuet er blevet nu, kan det aldrig blive aldrig, men forklarer sin histories ruiner videre til det næste og det næste og så videre med sorgens og stolthedens klodsede stafetter, der hober sig op til en stadig voksende bunke brugte nuer i endeløse dynger ud over horisonten, ja, så vidt øjet kan se langt ud i fremtiden. Thank you.